Hey venner og velkommen til den her video. I dag har jeg sat mig foran mit make-up-bord, lavet en kop lækker varm chai, fordi jeg simpelthen har tænkt mig at filme min make-up-rutine til jer. Jeg tror, at det er en af mine mest efterspurgte videoer nogensinde, og helt ærligt så ved jeg ikke, hvorfor jeg ikke har filmet den endnu. Så det er det, vi skal i dag. Jeg har faktisk glædet mig sygt meget til at filme den her video, især fordi jeg tager det som et kæmpe kompliment, at der er så mange, der spørger efter det. By the way, den her chai latte med grøn te-smag, jeg sætter lige et billede ind her, den er så god. Altså både mig og min kæreste elsker den. Det er også min allerførste video på YouTube, som ikke er en vlog. Ja, så I må lige bære over med mig, hvis den ikke er perfekt. Jeg tænker bare, at vi skal komme i gang med min skin prep. Det må uden tvivl være det punkt i min makeup rutine, hvor jeg skifter mest ud. Lige nu bruger jeg de her to. Det er altså Rhodes Glazing Milk og Rhodes Peptide Glazing Fluid. Jeg synes, de fungerer sindssygt godt sammen, de her to. Burde jeg måske lige have sat mit hår op? Hvis jeg gør det lige om lidt, så ved I, hvorfor jeg ikke har gjort det før. Fordi det er ikke pænt. Den er meget let i konsistensen, den her. Jeg føler bare virkelig, at den gennemfugter min hud, inden at jeg kommer creme på. Helt generelt, når jeg laver min skincare, så lader jeg altid lige produkterne suge ind i huden i et par minutter, inden at jeg påfører et nyt produkt. Sidste step i min skin prep er altså den her primer. Generelt så plejer jeg faktisk at skifte ret meget ud i hvilken primer jeg bruger, men jeg synes virkelig, at den her den er god. Jeg synes, den minder ret meget om den fra Milk. Den gør i hvert fald sådan lidt det samme for mig. Og så er den bare meget billigere. Nu går jeg lige ud og skyller mine fingre, for jeg kan ikke lægge min makeup med creme på hænderne. Det duer jeg ikke til. Vi skal tage i gang med make-up'en, så jeg har lige rykket lidt tættere på. Det her hår, det lever altså lidt sit eget liv i dag. Første step i min rutine er en god foundation. Det her er min absolut yndlings. Den er så god, og jeg bliver ved med at købe den igen og igen, selvom jeg har mange i skuffen. Den er utrolig budgetvenlig, den er nem at bygge op, og så føler jeg heller ikke, at den er sådan for tung på huden, eller ligger sig i ens fine linjer. Virkelig, virkelig en god foundation. Jeg har min i farven 2 medium. Måske er den ved at være lidt for mørk. Jeg føler ikke, det er ved at blive vinterbleg. Og så bruger jeg altså altid min It Cosmetics, den her sådan duo børste, til at påføre den med. Jeg tænkte, at vi også lige kunne snakke lidt om sådan min rejse med makeup, imens at jeg lægger min makeup i dag. Jeg har nemlig ikke altid gået med så meget makeup, som jeg gør i dag, sjovt nok. Men jeg tror virkelig, at min interesse for makeup kom meget tidligt. Jeg tror, det startede sådan her ved mange, men jeg begyndte at samle på de der Eos og Babyliss lægepomade, da jeg var sådan noget, jamen det ved jeg ikke, 10-12 år. Og så var jeg ligesom mange andre obsessed med MAC, fordi jeg bare så sygt mange Christine Slot og Julia Sofia videoer på YouTube. Ja, jeg har altid elsket YouTube, og jeg filmede faktisk også selv videoer til min egen YouTube-kanal, da jeg gik i sådan noget 5. klasse. Så var det sådan noget med, at jeg postede dem, og så lå de måske oppe i et par timer, indtil der var en fra min klasse, der havde set dem, og så slettede jeg dem igen, fordi jeg synes, det var så pinligt. Det er lidt underligt at tænke på, i og med, at det er jo vitterligt, at det jeg lever af at lave i dag. Dengang var jeg virkelig bare sindssygt bange for, hvad alle andre tænkte. Jeg tror først, at jeg begyndte sådan ægte at gå med make-up op til min konfirmation. Jeg kan i hvert fald huske, at jeg brugte concealer hver dag, og måske også mascara og bronzer, og så tegnede jeg også mine øjenbryn op, og det var forfærdeligt. Jeg tror, alle har haft sådan en periode, men jeg var virkelig den i klassen, der havde nogle æglige øjenbryn. Heldigvis var min makeup til min konfirmation okay pæn. Jeg har fået lagt min foundation, og næste step er concealer. Her har jeg sådan lidt to, som jeg skifter imellem. Den her fra Lancome har seriøst været en favorit i 5 år, tror jeg. Jeg elsker den. Jeg bruger primært den her til at dække mine urenheder, faktisk bare fordi, at den passer meget godt i farven. Nogle gange kommer jeg den også bare lige på kinderne for at dække den rødme, som min foundation ikke har dækket. Og så er jeg blevet sindssygt glad for at bruge den her fra Kosas under øjnene. Jeg synes, at den creaser en lille bitte smule. Jeg vil så også sige, at det er virkelig svært at finde en concealer, du bare ikke kan se. Igen bruger jeg min børste fra It Cosmetics. Den er seriøst så god, den her. Hvis man mangler en god foundation børste, så kan jeg virkelig anbefale den. Jeg tror faktisk først, at jeg begyndte sådan ægte at gå med meget makeup, da jeg begyndte at lave sociale medier. Det var i hvert fald først der, at jeg sådan havde foundation på. Næste step i min rutine er creme bronzer, og der har jeg altså en del, jeg skifter imellem. Jeg har været virkelig glad for den her fra Rare Beauty. Den er ekstremt nem at blende. Det er faktisk en contour, men jeg synes ikke, den er sådan mega kold i tonen, så jeg plejer at bruge den som en bronzer. Så er jeg også sindssygt glad for den her fra Charlotte Tilbury. Det er faktisk den, jeg bruger lige pt. Og så har jeg virkelig også været glad for de her to. De minder meget om hinanden, føler jeg. Også to virkelig gode creme bronzer, som holder sindssygt længe. I dag tænker jeg, at vi går med den her fra Rare Beauty. Den er seriøst bare så nem at bruge. Jeg ser ægte fjollet ud lige nu.
Til at blende den ud, bruger jeg altid den her børste fra Kaja Cosmetics. Jeg kunne også forestille mig, at den her børste vil være virkelig god til foundation. Det tror jeg også, der er mange, der bruger den til. Men som I kan se, så er den seriøst også god til at blende creme bronzer. Videre til creme blush, og her har jeg seriøst fået en obsession. Dengang man kunne begynde at bestille Road til Danmark, der bestilte jeg en masse ting. Jeg har seriøst ikke brugt andre blushes end de her, siden jeg fik dem. Jeg bestilte faktisk 3 forskellige, men de 2, jeg bruger mest, er den, der hedder Tanline, og den, der hedder Sprinkle. I dag tager vi den, der hedder Sprinkle. Den er sådan lidt mere lyserød i det. Så flot. Og så bruger jeg en blushbørste fra Rare Beauty. Den her er fantastisk. Man kan bare sådan duppe sin blush ind med den. Nu er jeg faktisk færdig med at lægge alle mine cremeprodukter. Og noget jeg altid gør, når jeg er færdig med det, det er at bruge en setting spray. Lige nu bruger jeg den her fra Smashbox. Jeg plejer at bruge min Fix Plus, men den er rimelig tom. Så lige nu må det altså blive den her. Jeg sidder lige og prøver at få mit hår væk. Altså, jeg skal vende mig til det her krøllede hår. Jeg føler bare, at det ser lidt funny ud med sådan en midterskilning og bag ørerne. Men er det måske nemmest for jer at se, hvad jeg laver, når mit hår er der. Fun fact, jeg har jo gået hele mit liv og bare troet, at jeg havde mega kruset hår. Og så viser det sig, at det er fordi, at mit hår er krøllet. Så nu behandler jeg det som krøllet hår. Nå, det var heller ikke det, det skulle handle om. Når min setting spray lige er tørret, så tager jeg altid min concealerbørste og lige kører under øjnene og på min øjenlåg. Og sådan lige der, hvor min makeup måske kan sætte sig i linjerne. Og så tager jeg min setting powder. Lige nu bruger jeg en fra Kosas, den her lyserøde en. Jeg plejer at bruge en fra Anastasia, som seriøst er min absolut yndlings. Den er jeg bare lige løbet tør for. Så nu er det den her, og den er også ret god. Jeg kan bare ikke så godt lide, at den er lyserød. Den er faktisk virkelig god. Jeg bruger den faktisk i hele T-zonen. Det tror jeg heller ikke helt er meningen med en lyserød puder. Men det fungerer okay. Jeg starter altid med at sætte mine øjne, fordi jeg føler det der, hvor min makeup ligesom hurtigst kan lægge sig i linjerne. Så sætter jeg på næsen, rundt om munden og på hagen, og til sidst i panden. Jeg tror godt, I kan fornemme, at den er lyserød. Jeg skal selvfølgelig også sætte resten af mit ansigt, og der bruger jeg altså den her puder fra MAC. Det er deres Mineralized Skin Finish i farven Medium. Her tager jeg en børste fra Nilens Sur, og kører faktisk bare den her på alle de steder, hvor jeg ikke har brugt den løse puder. Jeg har ikke altid gjort det her, men jeg er virkelig blevet fan af at sætte hele mit ansigt, fordi det sådan, jeg føler, det gør, at min bronzer ikke lægger sig sådan i kager, hvilket jeg tænker, vi alle sammen godt kender, at den godt kan gøre. Hvis jeg skal komme med et lidt billigere alternativ til den her puder, så har jeg faktisk været endnu mere glad for den fra Rimmel, som bare hedder Stay Matte. Den tror jeg nærmest, vi alle sammen kender. Den er sygt god. Så er hele mit ansigt sæt. Jeg tror, det her er et af mine yndlingssteps, nemlig bronzer. Lige nu bruger jeg den her Hoola bronzer fra Benefit. Jeg tror, at det er min yndlings lige nu. Den er virkelig god. Ellers så har jeg været utrolig glad for den her fra NARS og den her fra Too Faced. De minder ret meget om hinanden. Jeg har også ramt bunden på dem begge to. Forskellen er bare, at den her fra NARS har noget glimmer i sig, og det kan jeg virkelig godt lide. Jeg tror faktisk, det er den fra NARS, vi går med i dag. Jeg lægger faktisk bare min bronzer alle de steder, hvor jeg også lagde min creme bronzer. Og selvfølgelig også ned ad halsen, fordi der er ingen, der gider at have en kant. Også på ørerne. Og så plejer jeg faktisk også lige at komme den på øjenlågene med en lidt mindre børste. Så skal vi til nok også et af mine yndlingssteps, nemlig blush. Her plejer jeg altså at give den gas, føler jeg. Altså jeg bruger 3 forskellige blushes hver dag. Jeg har jo brugt min creme blush, og så er jeg ekstremt glad for de her sådan matte blushes fra Rare Beauty. I dag har jeg brugt en ret pink creme blush, så jeg tager altså den her i farven Happy. Og så puffer jeg den her oven på kinderne. Og så topper jeg altid min blush med en god shimmer blush. Det gør jeg faktisk i stedet for at bruge highlighter. Her har jeg sådan lidt 3 forskellige, jeg bruger. Den første er den her fra YSL. Den er i farven 44. Så har vi også den her fra MAC. Den er lidt lysere i farven, og man kan godt blive sådan lidt bleg af den, føler jeg. Den er i farven Into the Pink. Også virkelig flot. Til sidst har jeg en fra L'Oreal, som jeg faktisk tror er den, jeg bruger mest. Den er i farven 165. Men i dag tror jeg simpelthen, at jeg går med den her fra YSL. Det er lang tid siden, at jeg har brugt den. Og her bruger jeg sådan en skrå børste fra Kaja Cosmetics. Altså kan I fornemme det? Det er så flot. Jeg synes i hvert fald lige, at det giver det sidste til ens blush. Nu har jeg faktisk færdiggjort hele min sådan ansigtsmakeup. Og jeg plejer altid at sætte mit ansigt, inden at jeg laver min øjenbryn og lægger mascara. Og der bruger jeg altså den her fra Charlotte Tilbury. Jeg har også været virkelig glad for den her fra Fenty Beauty. Den er bare ved at være tom, så nu sparer jeg lidt på den, fordi den holder virkelig godt på makeupen. Og det har jeg ikke lige så meget behov for i dag. Den her giver bare det flotteste sådan glowy look. Og
der bliver altså ikke sparet på setting spray herhjemme. Altså kan I fornemme, hvor flot et glow man får af den setting spray. Nu skal jeg til at lave mine øjenbryn. Og det er sådan lidt et sjovt step, fordi det svinger virkelig meget, hvad jeg gør. Jeg har nærmest lige farvet mine øjenbryn, så i dag vil jeg faktisk bare gå ind og sætte dem med den her. Og så tegner jeg nogle gange lige nogle ekstra hår med den her fra Maybelline. Den er så god. Det er sådan en meget, meget tynd tus, som man bare kan tegne nogle virkelig tynde hår med. Og den her brow gel føler jeg synes bare, at alle elsker. Imens min brow gel tørrer, så plejer jeg lige at lægge det første lag af min mascara. Her bruger jeg altid Maybelline Sky High, den bruger jeg 2 lag af. Og til sidst den her Telescopic fra L'Oreal. Det er seriøst den bedste kombi. Jeg bukker også altid mine øjenvipper først. Lige nu så bruger jeg den her fra Dove Beauty. Imens at det første lag mascara tørrer, så går jeg altså lige ind og tegner lidt hår i mine øjenbryn, der hvor jeg føler, at de mangler. Det sidste jeg mangler for at være færdig med min makeup er faktisk bare mine læber. Hvis du mangler en god lipgloss, så er det her seriøst, altså det er den bedste jeg nogensinde har prøvet. Den er så god, og jeg har brugt 3 af dem op, tror jeg, bare i nogle andre farver. Den her er i farven 755. Altså som I kan se, så giver den det flotteste shine. Og så føler jeg bare, at den her farve passer perfekt til min læbefarve. Jeg er blevet færdig med min makeup. Det er simpelthen det her, jeg har på hver evig eneste dag, stort set. Jeg vil elske at høre nede i kommentaren, hvad I synes. Og så skal jeg nok lige liste alle de produkter, jeg har brugt nede i beskrivelsen. Hvis du har set med hele vejen hertil, så gå ned og skriv makeup rutine i kommentaren. Jeg vil blive mega glad, hvis I har lyst til at like den her video og hoppe ind og følge med. Og så håber jeg, at vi ses i min næste video.